Hej alle sammen. Hej. Vi har fået rigtig mange breve og PB'er på Facebook om hvad vores morgenrutine er. Og så tænker I nok, hvorfor sidder I som aften og snakker om jeres morgenrutiner? Det er mandag aften. Det er mandag aften. Men det er simpelthen fordi, at mig og Signe, vi sover rigtig tit sammen. Og når vi så gør det, så det vi gør, det er, at vi tager make-up på nogle timer, før vi går i seng. Og hvorfor er det, Signe? Det er simpelthen, så vi ikke behøver at gøre det om morgenen. Og fordi, at hvis man bruger foundation, som mig og Signe gør, bare den neutrale, så hvis man har sovet med det i sådan 10 timer eller sådan, så sætter det sig simpelthen mere naturligt. Og ja, jeg har lige prøvet den her frisyr, for jeg tænker, at jeg skal have den i morgen. Ja. Og til den opmærksomme seer, så kan man jo se, at vi måske har skiftet hårfarve. Vi har byttet hårfarve! Er det ikke for griner? Vi er hinanden! Ej, okay, fedt nok. Ej, men vi ses morgen tidligt. Hej hej! Det vi tit gør, lige når vi står op, det er, at vi ryger cigaretter. Så går vi simpelthen ned og rører en cigaret, og selvfølgelig drikker vi en god kop kaffe. Det hjælper også piger, jer derude. Hvis I gerne vil tabe jer, for eksempel, så bare ryg sindssygt mange cigaretter. Drik vildt meget kaffe. Det hjælper med afføringen. Det hjælper med afføringen. I får sygt dårlig mave. Helt vildt. Og er det fedt? Jeg tror nok, det er flad mave. Ja, tak. Prøv at se her. Hvor tynd jeg er. Prøv at se, hvor tynd jeg er. Vi er begge to ret tynde, mig og Signe. Begge to. Så. Ja, det kan I jo også se. Ja, mit hår har jo siddet sådan her siden i går aftes, og min make-up, og den er fuldstændig pletfri. Og den har virkelig fået sat sig ind. Den har virkelig fået sat den har sig virkelig arbejdet sig ind i porerne. Den har porerne. fået sat sig, ja, det ser fedt ud. Det bliver en god dag. Det bliver en rigtig god dag. Laver du lige en kop kaffe mere? Ja, skal jeg nok. Det er mig og Stine, vi også meget gør i vores morgenrutine, det er, at vi hula hopper med sådan en her. Den vejer sådan cirka 15 kilo. Så går vi bare mok. Og hvis man kan drikke kaffe mens, så er det rigtig godt. Og det fik jeg lige en PB i Facebook. Det er nok en af mine fans. Den her der er utrolig god for torsoen. Det er helt stramt over det hele. Og lår og baller. Armen. Vil du have en cigaret, Signe? Jo. Det vil jeg da gerne. Og Signe, han holder op, pige. Der er med en pilates-pige. Så er det blevet morgenmadstid. Det er det nemlig. Dagens vigtigste måltid. Det er det. Så derfor er det vigtigt at spise noget sundt og noget godt. Så vi har købt greb. Og riskiks. Og selvfølgelig. Og selvfølgelig kaffe. Kaffe karat. Prisvindende. Det er meget svært, Normalt så spiser vi jo faktisk ikke det løgn, det vi står og siger lige nu. Vi spiser jo ikke greb og riskiks hver dag. Hvem gør det? Vi plejer at spise rullepølse. Normalt spiser vi rullepølse, men det er som om, vi har ikke rigtig kunne få fat på det. Men det er ikke rigtigt til det. Man kan ikke rigtig finde det lige for tiden. Nej. Men det plejer vi at spise rigtig meget rullepølse faktisk. Ja, men så i dag er det greb. Ja. Den skal skrælles. Det vi også gør rigtig meget om morgenen, det er, at vi tjekker nyheder. Man bliver nødt til simpelthen at være update. Man bliver nødt til at følge med. Kig ind. Men altså, nu skal I ikke tro, at det bare er at kigge ind.
vi kigger i. Det er Vi er også... selvfølgelig også på Ekstrabladet. Og BT, og... Tjekker selvfølgelig også vores Twitter. Vi er også på... vi er også på Børsen. Vi er også på Børsen. Og så kan man jo bare sådan følge med i, sådan, hvad der sker. For eksempel her Ryan Gosling og Eva Mendes. Det skal være forældre, men det er ikke forelsket mere. Okay. Så er det stadig en chance. Og så er det bare fede ting, der bare står, så man bare har styr på. Man bliver bare nødt til at engagere sig bare en lille bitte smule i verden. Det bliver man altså nødt til. At vide, hvad der foregår. Ja. For eksempel også det der med sådan noget Palæstina og sådan noget krig. Og Gaza og sådan noget. Altså, sådan noget bliver man bare nødt til. Det bliver man nødt til at bare have styr på, fordi ellers er det bare pinligt. Man kan ikke bare gå rundt med skyklapper på. Det er der så mange piger, der gør. Det er der bare så mange, der gør, og vi er bare trætte af det. Og vi prøver at sætte et eksempel for andre unge piger. Det er bare rigtig vigtigt. Hold sig opdateret altid. Så husk det, piger. Det er ikke nok bare at være tynd og have det rigtige makeup og det rigtige tøj. Det er også vigtigt at læse Kig Ind. Følg med. Og Børsen. Finder du kaffen? Ja. Og nu skal vi finde tøj. Ja, dagens bedste punkt. Hurra! Så har vi fundet dagens outfit. Jeg kører sådan lidt street casual i dag med lidt pels, lidt leopard og på korte shorts. Og så som I måske kan se, så har jeg fået sådan nogle clip extensions i, som sådan blender forholdsvis naturligt til den nye blonde farve, jeg har fået. Og Signe, vil du fortælle om det, du har valgt til mig i dag? Jeg har valgt lidt mere neutrale sommerlook. Sådan lidt den romantiske stil, vil jeg kalde det. Ja, sådan en rigtig feminin look. Rigtig feminin look, ja. Synes jeg selv. I kan nok ikke se det, men jeg kommer lidt tættere på. Der er tyld. Det er så flot. Så lækker. Og rigtig lækker sådan satin. Ja, jeg elsker den måde, den sådan, altså, chancerer i solen på. Ej, jeg synes, det ser så lækkert ud. Det ser virkelig lækkert ud. Så nu skal vi bare have pakket vores purse, vores taske, og så er vi faktisk klar til at tage afsted. Ja. Hej alle sammen. Hej. Vi håber, I nød vores video. Ja, vi håber, I kunne bruge den til noget. I har fået nogle gode idéer, måske nogle gode tips til, hvordan I kan lave jeres morgenrutiner. Vi har nyt at lave den. Det har vi i hvert fald. Vi elsker altid at lave ting for jer. Vi elsker jer. Vi elsker jer også så højt. Alle sammen. Ja. Alle vores fans. Og jeg elsker dig, Signe. Jeg elsker også dig. Nå. Ja, vi er virkelig gode veninder. Vi er så gode veninder. Og til alle jer derude, som ikke har nogen veninder, får jeg nogle gode veninder. Elsk jer selv. Piger, det er det vigtigste. Det er det vigtigste råd. Bare elsk jer selv. Uanset hvad, uanset hvordan I ser ud. Uanset... Ej, måske ikke så meget. Hvis I er tynde og flotte, så skal I elske jer selv. Ja. Og det skal I huske, fordi det er rigtig vigtigt. Det er så vigtigt. Det er det vigtigste. Og sådan noget med personlighed og sådan noget, det kan så komme hen ad vejen. Det kan komme. Skønhed kommer udefra. Det kommer udefra, og det kommer ved hjælp af makeup og extensions. Men lige meget hvad, bare elsk jer selv. Men bare elsk jer selv, bare husk det. Og vær gode ved hinanden derude. Ja. Og så vil vi bare opfordre jer til at blive ved med, hvis I har nogle spørgsmål, hvis I vil have, vi skal lave endnu en Askers video. Det kunne være nogle makeup tutorials, nogle hair tutorials, noget andet, noget I kunne tænke jer at vide. Så bare skriv til os, og så skal vi se, hvad vi kan gøre. Og så tror jeg bare, at vi vil sige tak for den her gang, og tak fordi I kiggede med. Ja, ha' det rigtig godt. Hej hej.